fra julen 47, hvor min far jo var blevet konge, besluttede mine forældre, at vi skulle holde juleaften, jul, og over i Trend. Og der blev det så resten af vores barndom, og helt indtil jeg blev gift. Vores farmor var med op til julen hos os, og hun nød det i den grad. Hun havde fødselsdag den 24. december, og havde jo selvfølgelig aldrig rigtig fået lov at få sin fødselsdag for sig. Men far gjorde meget ud af, at indtil vi skulle i kirke, så var det farmors fødselsdag. Så hun blev fejret om formiddagen tidligt med fødselsdagskage og fødselsdagsgaver og lys tændt i dagligstuen. Efter jeg begyndte at holde jul på Marcellisborg, det er jo mange år efterhånden, så holder jeg lige så meget af det, fordi det er også et dejligt sted at holde jul. Og vi har virkelig bygget juletraditioner op. Vi går i kirke, vi spiser julemiddag, og vi går ind til juletræet og pakker gaver ud. Vi synger lidt, men vi går ikke omkring juletræet. Det pudsige er, at hverken i min fars familie eller i min mors familie, var der nogen tradition for at danse om juletræet. Så det har jeg egentlig aldrig været ude for. Så er der julemiddagen selvfølgelig, og den er vi ret traditionelle med. Det vil sige, at den er en blanding af tradition, som både stammer af dansk tradition, lidt fra min mand, men også fra min mor. Så vi begynder med risengrød, og der er én mandel, ligegyldigt om der er mange eller flere, eller ikke så mange til stede. Og så har jeg sørget for en mandelgave, som kan være morsom for både voksne og børn på en eller anden måde. Så får vi stegt gås. Ikke altid på den typisk danske manér, men altid stegt gås. Slutter vi af, og det er min mors tradition. Og det var med engelsk plum pudding, som jo er sådan en meget bestandt kage med masser af krydderier, og så skal den til sidst, så skal den brænde. Man hælder lidt varm cognac på, og så tænder man, og så står den med blå flammer. Men jeg må sige, at jeg synes ikke rigtigt, det har været juleaften, hvis ikke vi har fået plum pudding. Så det har vi fået hele tiden. Og ikke mindst min australsk fødte svigerdatter synes, det er dejligt, når hun er med. Og så får hun nemlig plum pudding. I år bliver det lidt spændende, fordi jeg skal selv holde jul et andet sted end hos mig selv. Min søster, prinsesse Benedikte, og jeg er inviteret til at holde juleaften hos nogle gode venner i Jylland, og det glæder vi os rigtig meget til.